ikke at se den lagt i dag, altså Josef og Benjamin. Og de 12 apostler, de er Peter, Andreas, Jakob, Johannes, Matthæus, Philip, Bartholomeus, Thomas, Jakob, Alfæus, Søn, Simon, Lotus, Judas, Thaddeus og Judas Iskariot. Det er altså imponerende, Barbara. Hvor søren henter du det henne? Jamen, det er fra det er fra min barndom, jo, jeg kunne huske altid ting her. Jeg tror sgu ikke engang, at nutidens præster, de kan det der uden at. Nej, det tror jeg heller ikke. De står med papirer og snyde manuskripter. Du kan jo ikke huske fra skolen, så skulle du også lære kongerækken, hvor går den gamle og så. Og det skal skolen kunne dengang, og alle salmevers har jeg også udenad næsten i salmemål. Og det har jeg lært udenad dengang. Så kan jeg huske det stadigvæk. Jamen ved du hvad, vi sang morgensang hver eneste morgen. Vi stod på sådan en rundgang, vi skal til udskole. Tror du, jeg kan huske noget af det? Jeg kan da huske næsten alle salmevers. Hvordan skulle vi lære udenad dengang jeg var i skole? Har du så fået nye salmer? Nej, jeg er ikke fuldt med. Nej, det er kun Og lidt til jer. vores skolelærer, han sagde, at nu skulle vi kunne salmevers til dagen efter. Og hvis så ikke vi kunne det, så sagde han, så bliver vi bare her en times tid. Så kommer jeg ned, vi kan sætte jer ind i klassen og så lære det. Så kommer jeg ned om en time og hører jer. Det var effektivt. Og så skal I kunne det. Og hvis ikke I kan det, så kan I få en time mere. Men det gælder jo ikke solitudevej. Nej. Ja. Altså, Vagn, den går jo ikke i dag i skolerne. Nej. Det kan de ikke gøre i dag. Nej. Og derfor, der bliver ikke lavet sådan nogen som Vagn mere. Nej, det gør det ikke. Nej, det er rigtigt. Det Det er fri opdragelse og sådan noget. Der er ikke noget. Kan du ikke få mælkekron? Nej, det kunne jeg slet ikke. Så fik man også balladen om det kunne optaget hjem jo. Ja. Når man skulle blive i skolen og sådan noget. Det var ikke noget med, at nu skal du lære det til morgen. Nej. Du kunne bare blive og så lære det. Ja. Så den kunne både blive 4 og 5 og 6, inden de kom hjem. Utroligt. Men hvis nu vi fik noget pænt tøj til dig, sådan, ikke? Så kan man godt købe en genbrugsbutik. Så kan vi optræde med dig. Jeg har optrådt med Solitude, Så kan vi fortræde. men der har jeg en til at spille klaver Kom nu med den. og hjælpe lidt til der. Ja, okay. Kan du også spille klaver? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg havde en til at spille klaver til Solitude, der. Men den kan jeg udenad. Harmonika kan du. Den kan jeg udenad. Harmonika kan du. Ja. Jeg mener, altså, og hvis du kommer til damefrisør, så bliver du jo helt præsentabel, så kan det sgu godt. Ja, men der var nogen, der sagde, der var en hel masse damer, der havde pyntet mig på med sminke på. Sådan. Nej, og der var en, der til dilettant. Nej, jeg skulle optræde med Solitude, så skulle jeg synge det, og så fik jeg læbestift og silkestrømper på. Det værste var at finde nogle sko, jeg kunne være i. Men der var nogle af mændene til, at vi blev sgu helt varme på det. Men der var også en gang, du spillede dilettant, hvor du skulle være en skurk. Ja, det er rigtigt. Og var der noget med, der var en, din mor græd eller et eller andet? Nej, det var nej, jeg havde en kæreste dengang, da jeg var kun 1920. Og jeg skulle spille skurk i den der dilettantstykke her. Og hun blev så ked af det, fordi at jeg spillede sådan en usympatisk fyr. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja, det kunne hun ikke. Fordi det passer jo slet ikke til dig. Nej, det synes hun ikke. Nej, det synes jeg heller ikke. Den rolle duer ikke til dig. Men det var en rigtig skurkerolle, jeg havde. Man var god til at spille, sikkert. Det gik meget godt. Ja, hun blev der bange i hvert fald. Ja.
Jeg har billeder endnu derfra. Har du det? Ja, hvor jeg er klædt ud som skurk. Okay. Ja, ja. Så du har altså været skuespiller engang? Ja, det var, der spillede man dilettant før i tiden i de landsbyer rundt omkring. Og der har jeg været med til mange stykker. Har Kjeld ikke haft fat i dig? Nej, Nå. Nå, skal vi lige have, for at slutte, skal vi så lige have solitude? jeg synes I det. Ja. Er der stemning for det? Ja. Nu. Jeg er altså dykket trude, og min ven er nede Kaj. Så en mandag skulle jeg møde ham på solitude. Der stod jeg, og det blev regnvejr. Tiden gik med ingen Kaj. Og jo mere kold og klam det blev, jo mere varm og længselsfuld blev jeg. Man trænger til en til at forgude sig. Og mandagen i regnvejr på solitude. Nej, der er ikke munter derude, nej. Og mandagen i regnvejr på solitude, nej. Regnen drypper ned fra himlen, tingen drypper ned fra mig. Dræbe drypper op og ned på solitude, nej. Næsesløret og røsen hængte som et tørreflag. Jeg var gennem blødt og undertøjet nærmest føltes som et rødomslag. Og en stråhat, den hang der og buede sig. Og mandagen i regnvejr på solitude. Og så åbnede skoene snude sig. Og mandagen i regnvejr på solitude. Kjolen hang som en gulvklud med ikke en plissé. Og der står jeg klam som en ål i gelé. Både sorg og forkølelse truede mig. Og mandagen i regnvejr på solitude mig. Men tålmodighed belønnes. Pludselig så jeg Kaj. Og det var som solen skinnede ned på solitude mig. Men med et blev solen borte. Jeg blegnede som en selleri. Det gik nemlig op for mig, at Kaj han ikke var med trofoti. I hans kølvand, der viste en skude sig. Og mandagen i regnvejr på solitude sig. Til hans mund med et trykkys, hun sugede sig. Og mandagen i regnvejr på solitude vej. Og skråt op i gården, der så jeg det glæde. Og på tredje sal blev et gardin rullet ned, og der stod jeg, mens de legede brudeleg. Og mandagen regnvejr på solitude. Nu er jeg altså en slags enke, jeg blev aldrig gift med Kaj. En, som sidder med jer i mit jomfru på solitude. Og især når det er mandag, og især når det er regn, kan jeg blive så melankolisk, når jeg sidder der og kigger ned på regn. Og hvad var det så? Ned på vej. Og jeg drømmer om Kaj. Ja, det stuede til vej. Jeg blev aldrig gift med Kaj. Det stuede til vej. Og mandagen i regnvejr på solitude. Det var næsten lige færdigt, men det var lige lidt. Forne. Godt, Vagn. Super. Det er fantastisk, at du kan.